Alderswilde Slot blev opført i slutningen af 1700-tallet som et lystslot for den velhavende købmand og senere finansminister Christian Ditlev Frederik Reventlow. Det var et af datidens mest elegante landsteder, omgivet af en romantisk have inspireret af tidens engelske landskabsstil. Selve slottet brændte ned i 1909, og det, der står tilbage i dag, er dele af murværket, fundamenter og enkelte dekorative elementer, som denne urne i billedet. Denne urne er en del af parkens klassicistiske udsmykning. Den type urner blev ofte brugt i romantiske haver som symboler på tidens gang, naturens ro og forbindelsen mellem kultur og landskab. Urnen står tæt ved ruinen og er en af de mest fotograferede detaljer i parken, især om vinteren, hvor sneen giver den et næsten skulpturelt udtryk. Det er ikke lige til at se, men det er altså Bagsværd Sø dækket med sne og is. Her er en Neo 2 ved at varme op til 360 grader rotation. Skat, jeg ønsker mig nogle nye propeller til min Mavic 3 Pro-drone. Moine står uden loft, uden tag, åben mod himlen som et glemt spørgsmålstegn. Stenene ved, hvad flammerne tog, kulden om morgenen, varmen i et andet århundredes buk. Alderswilde, du brænder endnu i mig, ikke i gløder, men i alt det, der blev tilbage.